Der er skoven, drenge. Ser den hyggeligt ud? Der er skoven. Ja, woo! Ja, er vi klar? Har I tingene med? Ja, det ligger i bilen. What? Godt nok. Lad os lige tjekke skoven ud først, ikke? Woo! Hvad er det? Voodoo shit, what? Jeg ved hvad voodoo. What? Hvad fanden? Hvad er det der? Det er sådan noget voodoo shit. Det er sådan noget med sådan nogle sten, og så sådan noget overtro, og så er det sådan nogle mærkelige mennesker. Havde også slukket for det kamera, vi ikke kom her for at kigge på sådan noget voodoo noget. Kom vi ikke for at lave en dokumentar? Havde også slukket på det kamera. Hvorfor skal jeg slukke det kamera, når det er det, vi er kommet for? Havde slukket på det kamera. Nej, jeg gider. Du skal ikke røve det kamera. Havde nu slukker det. Vi skulle have afleveret den tilbage anyways. Heller, jeg skal på arbejde klokken 9 i morgen. Jeg har ikke tid til det her. Sluk det kamera. Ja, vi skal også have afleveret optageren tilbage. Det er sgu da ikke min skyld. Hvad var det, Mary sagde om de der sten? Der var et eller andet med sten, var der ikke? Hun sagde et eller andet med, at det ikke må rykke til mig. Flytter du lige på de fucking sten? Hvad laver du? Lige tilbage. Hvad tænker du på? Ja, det er sgu ikke overtroiske sten. Det er sikkert noget med blæreheksen at gøre det her. Det er sikkert noget med de 7 børn eller sådan noget. Det er jo bare en bunke sten, Heller. Så nu roligt. En bunke sten? Hvor vores projekt ikke måske at finde med mest overnaturlige? Heller, det her projekt handler om at finde heksemyter. Ikke for at kigge på sten. Jamen sten er også noget med... Mary sagde noget om de sten. Jeg vil skide på, hvad hun siger. Hun er skør, og sådan er det. Fast. Det er jo ikke sikkert, hun er skør. Hun er bare... Okay, vi har så gået her. Jeg ved ikke, vi har gået i 15 timer eller sådan noget. Og vi har ikke fundet bilen endnu. Og hey, har du egentlig kortet? Har du egentlig kortet? Nej, har du ikke kortet? Heller, vi gav dig ikke kortet i går. Nej, gjorde jeg? Jeg har ikke kortet. Jeg har tjekket alle mine lommer. Hvor skulle jeg have kortet? Drengen, hold op med skin. Hvad mener du, Heller? Jeg har kortet. Jeg har kortet. Jeg gav dig kortet. Jamen, det er ikke den samme lomme, som jeg har haft det i hver gang. Vi går mod syd. Jamen, vi har gået mod syd i 15 timer. Ja, vi skal nok finde den bil. Heller, vi gav dig ikke kortet. Jeg har ikke det kort. Jeg kan tydeligt huske det. Jeg har ikke det kort. Mig og Josh, ikke? Vi ligger i din lomme hver aften, inden vi går i seng. Jamen, hvorfor skal du så forsvinde? Hvad skal du dine bukser her til morgen? Jamen... Josh er sur. Kan vi ikke bare gå mod syd så? Josh! Josh, slap nu af! Josh, kom nu tilbage! Bare lad ham være. Jamen, han kan sgu da ikke bare ligge der, vi skal videre. Jeg gider ikke være i den der fucking skov længere. Vi kommer videre lige om lidt. Ja, det er sikkert. Han er ikke sur mere om 5 minutter. Lad ham nu lige være. Nej, vi har ikke flere smøger. Vi har brugt dem op. Hvad er der? Laver du grin lige nu? Jeg håber fandme, du laver sjov lige nu. For fuck's sake, Maja. Er det en spøj, det der? Fuck. Hvad tænker du på? Vi kunne have brugt det kort. Hvis vi dør herude, så er det din skyld. Jeg kunne have læst det kort. Fuck. Dreng, rolig, rolig. Josh, det kunne jo være. Vi kunne bare følge syd. Vi har en chance, Josh. Vi kunne have læst det kort. Hvad vil du læse på det? Mike, du har ikke set Josh? Hvor fuck er han ikke? Han kan ikke bare være gået. Tror du, han er nede på søen? Måske. Josh! Var det ham? Det var Josh. Josh, fucking fedt, han var henne. Josh! Kom ud og led sig. Husk, hvor vi er for fanden. Husk vores lejr. Vi kan ikke bare gå på et lejr. Josh! What the fuck? Josh! Det er Josh. Josh!
sten, hvad? Der kommer en mere! Josh! Mærkeligt. Er du her? Mike?